Jeg hedder Christian Riber, innovationschef i Erhvervs- og Byggestyrelsen. Jeg synes, at Innovation Cup er et fantastisk godt initiativ. Og det synes jeg, fordi vi skal have gang i væksten igen i Danmark. Det skal ske ved innovation og ved kreativitet. Men det er ikke kun noget, der skal ske i virksomhederne. Det skal også ske på uddannelsesinstitutionerne. Vi skal have innovation og iværksætteri på skoleskemaet. Ja, goddag. Mit navn er Henrik Bak-Nielsen. Jeg er chefkonsulent ved Randers Erhvervs- og Udviklingsråd. Jeg har tidligere startet 2 virksomheder, som begge kører nu, og derfor synes jeg, det har været meget interessant og spændende at være inde og høre om de projekter, som I har kørt i dag. Jeg vil ønske tillykke til de 3 vindere. Hej, jeg hedder Henrik Andersen, kommer fra Vesthus Midtjylland. Jeg har været dommer her i dag og været med til at vurdere og kigge på de gode forslag, der er kommet ind. Jeg synes, det er rigtig spændende at se, hvilke innovation I har lagt i, hvilken kreativitet og hvilke løsninger I er kommet frem til. Jeg synes, der er rigtig mange gode forslag. Jeg synes, de dilemmaer, I er blevet stillet i, har I formået at give en ekstra dimension og en ekstra værdi til de virksomheder, som har stillet jer. Så jeg er ret sikker på, at de får rigtig meget ud af det, af at have været med i Innovation Campen her. Hej, jeg hedder Arne Vesterdal, jeg er direktør i en KUKA Science Park og har haft fornøjelsen af at kigge på jeres projekter og fundet sammen med de andre dommere 3 rigtig gode vindere. Alle projekter var sådan set fine, men der var selvfølgelig 3, der var de bedste. Og hvis I har lyst til at gå videre og blive iværksættere, så er vi jo mange, der vil hjælpe jer fremover. Så jeg vil bare ønske jer held og lykke fremover og give den gas. Hej, mit navn er Kim Kofod. Jeg er erhvervs- og udviklingschef i Randers Kommune og har haft en stor fornøjelse at få lov til at være meddommer her i dag. Og det har virkelig været en stor fornøjelse, fordi vi vidste jo godt i forvejen, men derfor er det alligevel dejligt at se, hvilken kreativitet der er blevet udfordret. Det synes jeg lå rigtig godt for Danmarks fremtid. I øjeblikket snakker man meget om mangel på vækst og virksomheder, der flytter til udlandet. Og noget af det, der kan være med til at få væksten til at stige igen, det er sådan nogle kreative folk, som vi har været vidner til her i dag. Både de etablerede virksomheder, der har brug for nye metoder for at fortsat at kunne være en del af det marked, de nu engang er en del af, men ikke mindst også, fordi vi har brug for nye iværksættere. Mange virksomheder bukker under og flytter til udlandet, så hvis vi fremover skal have en arbejdsplads, så er vi dødpine afhængige af unge mennesker, som jeg har lyst til at tage springet og prøve at blive selvstændige og være med til at skabe de Danmarks fremtidige arbejdspladser. Så fortsat det gode arbejde. Det bliver spændende at følge jer. Hej, Otto Havsgaard fra Østjysk Innovation. Som repræsentant for investeringsmiljø og nogle af dem, som kan give penge til projekterne, har det været rigtig spændende at være med i udvælgelsesprocessen. Det har været rigtig, rigtig godt at se, hvor struktureret I arbejder med de her idéer. Jeg vil ønske jer et held og lykke med at få jeres næste idé ført ud i livet, og der er flere omkring jer, der gerne vil hjælpe jer, både med rådgivning, men også med finansiering. Så held og lykke.